Øster. Michael, du har jo bedt mig om at fortælle noget om vort ophav. Og med al respekt for den kære familie Bramsen, så kan jeg jo ikke noget at nægte, at min mors forældre, nemlig de gamle Busse, dem vi kaldte for mamma og pappa, jo midtpunktet for vores tilværelse. De var jo fantastiske mod deres børnebørn. De havde i alt 11 børnebørn, og der var ikke den ting, de ikke gjorde for dem. Vi blev begavet, vi blev forkælet over alle grænser, og det var dem en fryd, når disse børn kom. Disse børnebørn, må jeg da sige, kom og besøgte dem. På Frydendalsvej nummer 10, hvor de boede, siden min morfar blev maskinchef for de danske statsbanere i slutningen af det 19. århundrede. Det var, så vidt jeg husker, 1892. Det tal kan jeg ikke rigtig huske. Min morfar står mig jo meget tydeligt. Han var 10-11 år gammel, da han døde. Han var en lille meget bestemt herre. Meget elegant klædt på altid. Meget morsom at tale med. Og som sagt, hans børnebørn, det var hans et og alt. Jeg har her fundet nogle papirer, som min datter har nu, min datter Benedikte. Og det viser, at vi blev hvert år samlet adskillige gange til disse familiemiddage på Frydendalsvej nummer 10. Og den sidste fandt sted lige før sommerferien. Der blev vi målt og vejet, og nøjagtigt ført bog over det. Og da vi så kom hjem igen efter sommerferien, blev vi igen målt og vejet, og kunne konstatere, at det var sket en væsentlig lægemlig fremgang. Jeg synes, det åndelige, det vil jeg ikke udtale mig. Jeg har denne notesbog nu, og hvis du vil se på den, så er du meget velkommen. Benedikte har den med, og min datter Benedikte har den. Vi mødtes der, som sagt, disse søndagsmiddage, som vi nok ikke synes var så morsomme, men det var jo storslået. De kunne være 20 til middag, ikke flere, bare 20. Og der var altså min far og mor, min moster og min farbror, og så var der som regel et vist antal af børnene. Jo ældre de bliver, jo færre blev deres fremmøde, og de har jo gøremål andre steder. Fortælle en ting, en lille episode. Vi mødtes jo også hvert år, anden juledag, til en dunder middag. Og bagefter, så blev der holdt løjer, og der blev så det, vi havde for gramset. Det vil sige, at min mormor havde en papirkorg, der blev fyldt med godt og andre gode ting. Så jeg fik en bind for øjnene, og så skulle man så finde manden eller personen med kurven, og så gramse i kurven. Og så var der altid små gaver. Og så blev jo efterhånden, som disse større blev dristige, så begyndte de at pakke små sølvtøj ind og lagde ned i kurven. Og så blev mormor jo temmelig ophidset, når vi sagde, nej, tusind tak, mamma, det er noget sød. Og de værste var nok Grete Bramsen og Mogens Bramsen. Jeg glemmer også en gang, så hvert år blev der bagt. Min mormor var jo tysker fra Sachsen, og det saksiske køkken var jo efter det hannoveranske det fedeste, forfærdeligste køkken, der fandtes. Blandt andet bagte hun til en såkaldt stor kage, der en stollen, eller en lappen hedder det også på tysk. Man brugte altså 36 pund smør og 75 æg og alt muligt andet godt, og så åd den her. Det var forfærdeligt. Og så husker jeg engang, efter festligheder, når vi skulle hjem, så fik vi te. Og så kan jeg huske min kære farbror, onkel Ejgil, som jo satte meget pris på sin svigermor, vice versa. Min mormor var jo begejstret for sine 2 svigersønner, som jo begge to var meget dygtige, sympatiske mennesker. Og derfor, men de holdt jo grin med svigermor. Og jeg kunne huske en gang, så fik vi te, og fik den der berømte stollen. Og så spurgte mamma på sit gebroktysk, Ejgil, er den ikke god? Spurgte hun som en lille stemme. Hvorpå onkel Ejgil svarede sig lidt stille, jo svigermor, med smør og ost. Det grinede vi meget af den vinter. Ja.
Men det er jo en udmærket familie, familien Busse. Ja og nej. Altså, de to piger, min mor, som jo selvfølgelig, må jeg sige, var den bedste, det gør man jo ikke, men min moster var også udmærket, men og så var det denne søn, der hed onkel Ernst. Han var en meget rart menneske, men han havde jo haft nogle vanskeligheder som barn, i det han en af de første i Danmark, der fik børnelammelse. Og det hæmmede ham jo i livet. Men han fik en strålende uddannelse. Først kom han jo civilingeniør, og så var han i lærer som smed, og kunne det hele. Og da han så var færdig, så blev han sendt til Amerika af sin far, der jo havde gode forbindelser blandt andet med den verdens største pumpefabrik. Det var jo meget vigtigt dengang. Og senere gjorde han også karriere inden for denne sektor. Men så giftede han sig i 1912 med en meget sød lille dame. Hun var af amerikansk-portugisisk oprindelse. Hun hed Mildred og havde det meget mærkværdige navn Guimares. Og de boede i Hamburg. Min morbror var sgu tysker. Hans far var jo af tysk afstamning, ganske født i Danmark. Hans mor var rent tysker. De følte sig som tyskere. Det gjorde de altså. Og han blev også hængende i Hamburg. Hvor han først tror jeg, han var i et andet by. Jeg tror, det var i en by, der hed Arle. Det er altså det tidligere Østtyskland. Der var han ansat hos en meget stor, meget bekendt tysk pumpefabrik. Og der var han og havde det godt. Men så blev han opfordret af sin morbror, der hed Ernst Jacobi, til at tage Hamburg. Denne Jacobi havde i Hamburg en ingeniørforretning, i det han havde fået nogle agenturer af sin svoger, der hed Franz Handel. Og han havde så agenturet for formodentlig Hamburg og omegn, for dette store firma, som hans svoger var direktør for Gude Hofmoshytte. Og der kom så onkel Ernst, altså min onkel, min morbror ind. Senere kom han et andet sted, men han var ikke, skal man sige, egnet for forretninger. Han var tekniker og blev kommet op og slås med en kompagnon. Og allerede i tidligt 30'erne trådte han tilbage og lavede ikke noget resten af sit liv og levede af sine penge i Hamburg. Og jeg har besøgt ham i Hamburg, i det jeg havde en fætter dernede, en jævnaldrende fætter. Og han var som et rart menneske, lidt sørgmodig, lidt, skal man sige, måske lidt pessimistisk, ved jeg ikke rigtigt. Og så havde han denne meget søde lille amerikanske dame, der havde Tante Mildred, og hun har da fandme ikke haft det morsomt med ham. Hun var meget yngre. Hun var meget sød. De blev altså i Tyskland lige til 1943, august 43, da englænderne gav Hamburg det ordentligt knald. Og der blev de opfordret af den danske konsul i Hamburg til at tage hjem, fordi man kunne ikke bo i Tyskland på det tidspunkt. Der tog han hjem, kom hjem med alt sit harpengud, og levede så i Danmark, indtil han døde i januar 45 af meningitis. Hans enke, altså Tante Mildred, levede til 73 herhjemme. Og der var 2 drenge. Den ældste hed Otto Ernst, han var cand.polit i Tyskland, og rykkede ind og blev desværre tysk statsborger. Hans far, da han var der i 20'erne, politiske omvæltninger, så han blev tysk statsborger, og rykkede ind i krigen i 39, og var med under hele felttoget i Frankrig, kom hjem igen, blev indkaldt igen i august 43, da fronten brød sammen i Rusland, og der blev der slået ihjel ved Smolensk i august 43. Den anden bror, hed Gerhard, han blev sgu også tysker. Og det var så sent som i 37. Og det kan jeg nok bebrejde min morbror, at han ved ovenkøbet betalte 500 Reichsmark for at få et tysk statsborgerskab til en dansker. Men Gerhard var snu, kan jeg godt sige. Han var meget snu. Det lykkedes ham, til trods for en tysk statsborger, aldrig nogensinde at bære en tysk uniform. Det er ret godt præsteret i Hitlers Tyskland. Han er senere gået, han blev skibskaptajn og endelig i Canada. Jeg har ingen forbindelse med ham mere på det tidspunkt, hvor det bliver sagt, nemlig den 22. oktober i år 2001. Men så har du nævnt en speciel omstændighed omkring Tante Mildreds ophav,
og Ja. hendes første søn... Så sker der det. Ja. Tante Mildred, som jeg nævnte før, døde i 1973. Og min fætter, Otto Ernst, som jeg nævnte før, var i 38 gift med en meget sød pige, der hed Gisela Dehn. Og Gisela Dehn var, så vidt jeg husker, hende. Og men hun boede i Tyskland, og hendes forældre, og så hendes far også, hendes mor var ikke jøde hende. Og så døde jo altså hendes mand, min fætter, han faldt altså som sagt ved Smolensk i 1943 august. Og da så hendes svigermor, så hun blev senere gift, Gisela blev senere gift med en mand, og fik en dreng, som jeg også kender, han hedder Stulmand, ligegyldigt. Men i 1973 dør hendes svigermor, og hun er med op til begravelse i Danmark. Og så kommer man til at snakke om forholdene, og min kone, der hed Birgit Bramsen, som talte godt tysk, hun kom til at tale med hende, og kvinde, hvorfor hun ikke Otto Ernst. Så kom de tale om, hvordan ved jeg ikke, men det er jo omtalt, så det kan jeg godt fortælle dig, sagde jeg denne Gisela til Birgit. Du ved måske ikke, at tante Mildred forældre var portugisiske jøder. Det vidste man jo ikke, altså en portugiser, det er jo sådan en pæn lille mand. Men vi fik jo Aria-attest. Busse var jo et fint gammelt navn. Det var et meget fint gammelt navn, ikke? Der var en general Busse, der ledede den sidste hærgruppe under Hitler. Og i hele taget, det var et godt tysk navn. Og Gimarsen, ja, det var portugiser, det var kringeling. Men havde de opdaget, Otto Ernsts mor var halvjøde, og jeg var halvjøde, så ville vi skulle røge Auschwitz lige med det samme. Derfor fik vi ingen børn. Det var hendes Jeg slukker for filmen. Jeg sidder nu bare lidt stille, Harald, og ti stille. Hold kæft. God jeg. Det var den familie. Og så synes jeg godt, at altså, du kunne fortælle, og du kunne godt fortælle lidt om morfar, om papa og mamma. Ja. Og om, ja. Altså morfar, altså min morfar, hvad vi kalder for Papa Busse, var født i 1850. Og var jo selvfølgelig et barn af sin tid, og nærmere betegnet jernbanetiden. Han var jo født 20 år efter det berømte lokomotivslag ved Rainhill i England. Hvad var det? Det var dengang, man fastlagde, det var den berømte George Stephenson, ham der ikke opfandt lokomotivet. Vi stopper lige en gang. Ja. Og det gør vi, fordi jeg synes, at efterhånden har ikke helt lyst. Ja. Se, nu afbrød jeg dig, men jeg synes bare, du begynder forfra at fortælle. Ja. Papa Busse. Ja. Han var jo altså et barn af jernbanetiden. Hans far, min oldefar. Prøv at begynde forfra at sige, min morfar var et barn af jernbanen, og så siger hans navn nu. Ja, min morfar, som nej, vent, tæl til 3 for dig selv. Ja. Min morfar, som hed Otto Friedrich August Busse, var et barn af jernbanetiden. Hans far, som førte til samme navn selvfølgelig, Busse, blev uddannet i Tyskland i de mange skoler, der dengang opstod, hvor man uddannede assistenter til lokomotivværksteder. Der blev han uddannet, og så fik han som første stilling, der var 28 år gammel, første stilling fik han som bestyrer, som driftsbestyrer af den første lille danske jernbane, der gik fra København til Roskilde på 30 km. Den mindste bane han måske overhovedet kunne få fat i, men der var ikke andet at få fat i. Og min morfar skriver i sine erindringer, han har ikke skrevet ret meget, men jeg har gudskelov gemt noget. Han engang har indgivet en artikel til Dansk Jernbaneblad. Og der begynder han med, det første, jeg har set i mit liv, har sikkert været et lokomotiv. For at komme til mine forældres bolig, som lå oven remisserne, måtte man gennem remisserne op på første sal. Og så giver min morfar en beskrivelse af disse meget, meget små forhold ved den første danske jernbane,
som han dels har oplevet, og dels har hørt på sin far. Da han var 16 eller 18 år gammel, så kom han i smedelære oppe ved jernstøberierne i Frederiksværk. Og derfra blev jeg så sendt ned til en tysk ingeniørskole i Chemnitz, hvor han så fik en eller anden ingeniørgrad af en art. Og den tog han hjem til Danmark, og på det tidspunkt var der i Danmark 2 jernbanesystemer. Der var det sjællandske jernbanesystem, hvor hans far var driftsbestyrer, og så var der i Jylland og Fyn var der et jernbanesystem. Der blev han ansat, og i løbet af ganske kort tid, han var 28 år gammel, blev han også driftsbestyrer derovre. Han var sandsynligvis en lille dygtig bestemt herre, der kunne sætte sig respekt hos de ældre medarbejdere. Og da han havde været der nogle år, så blev de sjællandske jernbaner sluttet sammen med de jyske, fynske baner til de danske statsbaner, og så blev han maskinchef. Og der blev han indtil han blev politisk gået i 1910. Han lavede altså ikke noget fra 1910 til han døde i 1932, der var han pensionist. Hvorfor blev han politisk gået? Se, på det tidspunkt var jo Danmark i et, som man siger, i svøb. Der var ikke rigtig nogen industri, det var et landbrugsland. Og der ville en minister, og min morfar, han var en god forretningsmand på øvrigt. Han passede godt på sine penge, og havde en del penge. Og han sagde, jeg køber der, hvor det er billigst og bedst. Og de få lokomotiver, jeg skal bruge til Danmark, den kan jeg altid hænge på en større ordre og få dem til en lav pris. Og det var rigtigt. Ligeledes blev han også kritiseret for, at han købte kul i Tyskland. Nej, det vil sige, at han købte lokomotiver i Tyskland? Ja, og blandt andet i Tyskland. Han købte, hvor de var mange i Tyskland. Han har også købt i England. Han har også købt i Italien. Men han købte jo i Tyskland, der var flest lokomotivfabrikker, og dem kendte han jo. Og de var, som sagt, vi skulle måske have 15 lokomotiver, de store fabrikker, de store jernbaner i Europa, de købte 100. Så hængte han bare 15 på, og så fik jeg dem til overskudsprisen. Men så kom med denne trang til industrialisering i Danmark, kom omkring århundredeskiftet, altså 1900. Og 1910 var der altså en anden diskussion om, at man skulle købe nogle lokomotiver. Så sagde statsbanernes maskinchef, jamen vi kan købe dem der, det er billigt. Men så sagde en minister, der hed Weimann, nej, de skal laves i Danmark. Hvor det er væsentligt dyre, men så beskyttede man dansk industri, eller opmuntret dansk industri. Og det måtte min morfar acceptere, og så gik han. Men han konstruerede selv en færge, så vidt jeg husker, en jernbanefærge. Han var meget aktiv. Og det, han er mest kendt for stadigvæk i dag blandt lokomotivfører, gamle lokomotiver, det er den såkaldte P-maskine. Ja. Se, vi må jo desværre sige, at de lokomotiver, vi brugte i Danmark, de var små og fattige. Vi var et lille fattigt land. Vi havde ikke nogen store stigninger, så vi købte ikke nogen særligt, skal vi sige, avancerede lokomotiver. Det var det billigste, vi kunne få. Sådan var det jo engang. Og vi havde også forskellige maskiner, og inden han skulle gå af i 1910, det var 1905, tror jeg, nej, det var 5 år før, der besluttede man, at nu skulle der virkelig spendere bukserne på, og så konstruerede han sammen med 2 civilingeniører et såkaldt compound express lokomotiv, også kaldet de Trapé. Det var nu lidt forældet, da det blev bygget. Der var man lidt gået bort fra typen, men det var en meget smuk lokomotiv og stærkt og stort lokomotiv. Men altså, man havde brugt den i Europa cirka 10 år før. Den kom lidt sent til Danmark, men den gjorde udmærket fyldest. Det var ikke helt det rigtige lokomotiv, men det var en pragtfuld maskine, og den var som sagt i compound-systemet. Ja, hvad betyder det? At man først udnytter højtrykken, dampen, i nogle mindre cylinder, og så ekspanderer og udvider dampen sig, og så lader man den virke på en større flade i nogle større cylindere. Så får man 2 gange brug for dampen. Det er compound. Ja. Det er nu også et system, man er gået lidt bort fra, siden der er kommet andre ting. Men dengang var det ret genialt. Lokomotivet var udstillet på verdensudstillingen i Bryssel
jeg tror omkring 1908, som et unika, eller unikum, hvor det hedder. Er det ikke unikum? Jo. Og jeg har da kørt med P-maskinen. Ja. Kalundborg kørte det til sidst, kan jeg huske. Ja. Der er endnu modeller, og jeg har jo den glæde, at min søn, Thomas Bo Bremsen, er lige så interesseret i lokomotiver som jeg, så vi laver en årlig udflugt, når statsbanerne har damp på deres gamle maskiner i Roskilde. Papa Busse var som sagt et strålende menneske mod sine børn og børnebørn. Og jeg kan også huske hans lille skrivebord, som jeg stadigvæk har. Det ganske har jeg givet til mit barnebarn. Han har selv konstrueret det. Mahoni på eg med specialbyggede skuffer til passer og linealer og blyanter og viskelæder og konvolutter og alt. Ikke særlig kønt, men praktisk. Han var ikke nogen, skal vi sige skønneren. Hjemmet på Frydendalsvej, som vi også nævnte før, det var et rigtig klunket hjem. Med billederne hang fuldstændig med en centimeters mellemrum i svære guldrammer. Alle guldaldere som Ring og disse mennesker der. Sådan var jo altså i 90'erne. Men jeg kan jo ikke sige, at det var sådan et elegant hjem. Det var det jo ikke. Det var et godt, solidt borgerhjem med klaver i dagligstuen. Det kan du ikke huske. Det kan jeg. Og så var der en solid spisestue, noget solidt kaukasisk bolignød, eller fynsk åndenød, eller hvad man kalder det. Og solidt porcelæn, og man spiste solidt og godt derovre. Hvad kaldte du det? Fynsk åndenød? Ja. Hvad, det forstår jeg ikke. Kaukasisk bolignød. Okay, fynsk åndenød. Ja. Der var jo en dejlig husholdning derovre. Der var en dejlig kokkepige. Der var det 50 år, der hed Marie, der lavede altså, hun brugte kun smør. Og smør i store mængder. Du kunne også se på en selv. Men det var god mad. Min mormor var jo heller ikke helt slank. Hun elskede også god mad, og også meget smør. Maden var rigeligt, alt for rigeligt. Men sådan var det jo dengang. Hvad var der mere? Altså, jo, der var det lille hus der på Frydendalsvej, hvor i 1940. Et heldigt tidspunkt. Hun døde 9 dage før Danmarks besættelse af tyskerne. Hun har aldrig kunnet snuppe det. Hun har bestemt gået ud og slået tyske soldater i hovedet med sin paraply, hvis du har set på gaden. Hun var jo ikke tysker. Hun var sakser. Hun fortæller jo, at de havde masser af familie, og en dag under den preussisk-østrigske krig, hvor Sachsen jo holdt med Østrig, da var krigen forbi, eller under krigen, så kom der pludselig 2 unge preussiske løjtnanter op af havegangen for at besøge dem, og det var hendes fætre. Ja, men så var det jo. Men altså, hun var altså fra Sachsen. Kunne du mærke noget, lægger du noget i, at hun var fra Sachsen? Ja, hun var jo ikke tysker. Altså, hun var ikke preußer. Det var hun ikke. Og min morfar var jo ikke preußer, han var hannoveraner. De var ikke preußer. Og det kan du ikke forstå, Michael. Men hvis du har oplevet besættelsen, som du nok ikke kan huske, så var det jo meget heldigt. Eller ikke, hvad man sige, man ikke var af tysk afstamning, med ens mormor var fra Sachsen, og ens morfar var fra Hannover, og de ikke var preußer. Det betød lidt. Måske. Det er udmærket. Vi havde
husmaler, kan man jo sige det. Han hed Ejner Olsen, en pæn lille mand. Og da børnene begyndte at vrimle frem i mit barndomshjem, begyndte med Henrik, min ældste bror, født i 1908. Så kom Gertrud, så kom Ernst, Peter, Marianne, Elisabeth og til sidst min ringhed Harald. Vi blev alle sammen malet af Ejner Olsen, en pæn lille maler. Og når det skete, så boede han hos os. Dels i Bredegade nummer 11, og dels i Hornbæk på vores sommerhus Højlyng. Der blev mor blandt andet malet, og som sagt alle 7 børn. Udmærkede billeder. Jeg var den sidste, naturligt nødvendigt, og det blev ikke særlig godt. I det maleren begyndte at blive, som han blev kaldt, maleren begyndte at blive blind, så vi må skynde os og lade han male den sidste. Jeg blev malet for tidligt, så billedet er ikke særligt, det er ikke dårligt, men det giver ikke nogen karakteristik, som de andre gør af børnene. Min mor og en søster og min moster, det var 2 piger med penge. De blev som bekendt gift med 2 brødre. Min farbror og onkel Ejgil optager dette her. Og så min mor blev gift selvfølgelig med min far, Svend. De 2 brødre, Ejgil Bramsen og Svend Bramsen, var virkelig 2 meget dygtige personligheder. Og jeg har indtrykket af, at min far, som jo var den yngste, så lidt op til sin storebror. Måske meget ovenikøbet. I hvert fald havde de et meget tæt samarbejde. De begge 2 var jo i assurandører. Min far var jo den praktiske, han var det, der hedder reassurance-maler. Det findes ikke meget mere i dag. Og min farbror var jo jurist og overtog stillingen som direktør i det, hans bedstefar startede brandforsikringsselskab Nye Danske af 1864. Jeg har indtrykket af, uden nogensinde at have diskuteret det med min far, og som nævnt før, at de havde et meget tæt samarbejde. Jeg tror faktisk, at de snakkede sammen hver dag, eller talte sammen, hvor det hedder hver dag, om assurance. Og jeg tror også, jeg kan sige, uden at genere nogen, at min far jo, som var den praktiske, kom med mange gode råd til sin bror, som jo var måske mere en teoretiker, eller skal man sige mere, hvad kan man kalde det, måske lidt mere mindre forretningsmindet. Og så kan jeg også fortælle, at mange af min farbrors gode medarbejdere og senere direktører havde været i lære hos min far, og havde fået noget indtryk af forsikringen af den vej. Det var jo, som sagt, Nye Danske 1864 var et brandforsikringsselskab. Og det første større private, og til sidst blev det største brandforsikringsselskab i Danmark. De var ret konservative, blev ved deres métier, tog ikke nye brancher op. Det var måske en fejl. Det skal jeg ikke rigtig kunne afgøre nu, men der var nogle selskaber, der blev større, og der er nogle selskaber, der stadig lever, hvilket ikke er tilfældet med. Min farbror boede i og min farbror og min moster, må jeg så selv sige, boede i et meget spændende hus i Valby. Det har tilhørt en kunstner, der hed Schwarz, så vidt jeg husker. Ja. Og det var virkelig et spændende hus og et spændende have, som egentlig godt kunne lide at komme op i. Onkel Ejgil var jo et rart, roligt menneske. Moster også, men måske knap så hvad kan vi sige, åben som hendes søster og min mor. Det kunne jeg jo ikke. Du har ikke noget indtryk på mig dengang, men jeg kan sige, at han se det, at hun var ikke så åben, som mor var. Men altså hjemmet var perfekt, fyldt med antikviteter og dyre møbler. Vi havde et vældigt hjem i Frederiksberg Bredegade nummer 11, som min far havde købt i 1917 og bygget om 2 gange for en forfærdelig masse penge, siger min
ældste bror Henrik. Og da han havde 7 børn, vi havde selvfølgelig et nydeligt hjem, det var vel, men det var ikke sådan et antikvitetsfyldt museum som Bjerregårdsvej. Det var et brugshjem, hvor drengene sad stolene i stykker og bøjede sølvgaflerne og i hele taget. Det gik lidt hårdere til hos os. Vi havde en frygtelig stor husholdning, og jeg har sgu haft ondt af mor. Vi var 7 børn, 3 tjenestefolk, gartner og kæmpe hus, og til trods for det puklede mor. Hun var den første, der stod op om morgenen, og når der var rengøring, så var den første til at komme i gang, og i hele taget, hun var jo, for ingenting var hun jo af tysk oprindelse. Prøv en gang igen at begynde forfra. Jeg havde sgu lidt ondt af mor. Sig derfra igen. Nå. Det var udmærket. Nå. Jeg havde sgu lidt ondt af min mor. 7 børn for det første. Forfærdeligt. Stort hus. 3 faste hjælp i huset og gartner og koner, der kom. Trods for al den hjælp, så puklede hun selv som et rivjern. Hun var en lille spinkel dame, men besjælet af en jernvilje, og undte sig ikke selv meget fred. Og det gik jo også galt et par gange med hende. Da jeg var 10 år gammel, blev hun angrebet, så vidt jeg husker, af en nyresygdom, frygtelig sygdom, og blev ikke indlagt. Det gjorde man ikke dengang, for på hospitalerne, der døde man. Men hun blev indlagt ved hjemme, havde vi sygeplejersker, og jeg tror, hun var syg i mindst 3-4-5 måneder, hvor hun lå hjemme. Og jeg husker, efter hun var en lang sygdomsperiode, der var vi 3 mindste børn. Vi troede, hun var død. Var inde og set for første gang, der var hun meget svag, og der var hun selvfølgelig meget glad for at se sit afkom. Det er en af de begivenheder, der står for mig meget tydeligt. Hvordan var husordnen med så mange børn? Skulle I passe hinanden og sådan noget? Om vi kunne? Om I skulle passe hinanden? Jeg vil tro, at de 5 ældste søskende, Henrik til Marianne inklusive, der var et godt sammenhold. Vi 2 sidste, Elisabeth og jeg, Harald, var jo lidt, kan man sige, outsider. Min ældste bror Henrik, jeg rigtig haft kontakt med, da jeg var 6 år gammel, var han 20 og på vej ud af hjemmet, ikke? Senere hen har jeg fået udmærket kontakt med ham, det må jeg sige. Gertrud, min søster, var derimod vanvittigt sød. Det var vores reservemor. Og hun er gudskelov stadigvæk still going strong med visse handicap, men det lader han ikke genere af. Min bror Ernst var elskeligheden selv. Han holdt meget, så meget af sine små søskende. Det samme gjorde Peter, og selvfølgelig også min søster Marianne, men hun var så nær ved os. Vi havde et udmærket forhold, og som sagt de 5 ældste. De 2 sidste var, som jeg nævnte før, lidt ved siden af. Vi havde jo et vidunderligt hjem og blev meget forkælet. Vi havde en kokkepige, og jeg synes, hun lavede dårlig mad. Så havde jeg nogle søde stupiger, der passede os i foran og forneden og rigtig seng. Vi lavede ikke slag hjemme. Vi havde en gartner-portner, der hver morgen kom op og hentede vores snavsede sko, pudsede dem og satte dem tilbage. Ja, det var jo praktisk. Der var jo en stor husholdning, men der var jo en vis orden i det hele. Så var der, vi husker, at vi vaskede. Det var en frygtelig dag, der kom jo vaskedamer og vaskede i 2 eller 3 dage i træk, og blev det hængt op. Om sommeren blev det hængt ud i vores store have. Vi havde en meget stor have bag ved huset på en tynde land, midt på Frederiksberg. Og der blev sat tørret og blev soltørret. Men vi havde dog visse vanskeligheder, for ikke langt fra os lå den kongelige porcelænsfabrik i Smallegade. Og når den fyrede med en såkaldt reducerende flamme, tror jeg det var, og så fyrede den, hvis jeg også var der omvendt, så fyrede den med iltunderskud. Resultatet var, at der kom en fed, væmmelig røg ud af skorstenen, der lagde sig over blandt andet på vores vasketøj. Jeg oplevede, at vi havde sket i gange og måtte vaske om,
Vi klagede, og det var der ikke noget at gøre ved. Det må vi finde os i. Tøjet blev så båret op og behandlet på sædvanlig måde og lagt sammen og kørt til rulning med ruller. Og så kom der, når det så kom hjem, så kom en dame, og så stod der og strøg i 2 dage, skjorter og alt muligt andet. Det har været en helvedes dyr husholdning. Og min far tjente mange penge. Vi har aldrig talt om penge hjemme. Det var bare noget, der var. Men jeg hørte mange år efter, havde jeg en ven, der havde været ansat hos min far en kort tid i hans broderi. Og han fortalte, at i 1937 betalte han min fars skat på Frederiksberg. Det er den eneste gang, jeg har talt om penge. Og dengang betalte han, det var 37.000 kroner i skat. Og det vil sige, at han har haft en indtægt i før krigen på omkring 300.000 kroner. Og det stemmer meget godt. Og jeg så senere hen hørte jeg, vi flyttede fra dette store hus i Frederiksberg Bredegade i 1949 tror jeg det var. Og der ryddede min mor op i sine papirer. Blandt andet havde jeg nogle regnskabsbøger, som hun havde ført i mange år. Og på det daværende tidspunkt havde jeg besøg af, eller havde vi boende, en af vores norske venners søn. Han hed Bror Poulsson. Og så spurgte min mor ham en dag, har du lyst til at se, hvordan vi levede i 30'erne i Danmark? Og han var jo tante Irene, som hun hed. Og så viste min mor ham regnskabsbogen. Og så vidt jeg husker, havde min mor et forbrug, eller familien havde et forbrug i 30'erne, på 92.000 kroner. Når man tager i trækken af, at lønnen for en arbejdsmand dengang var maksimalt 3.500 om året, så kan vi se, at vi brugte en del penge. Men vi levede ikke sådan. Jo, vel levede vi godt, men det var skal man sige, traditionel familiekost, grød, og så en mellemret, og så en beskeden dessert. Ikke noget sådan med hummer og andre ting og videre. Det gjorde man ikke, men det er sådan normalt. Men det er givet, når vi hver dag var 7 børn, far, mor 9, 3 piger, 12 til middag, tænkes lidt om, hvad der skulle serveres. Jeg kan huske din far som en umådelig slagkraftig mand med en replik, som man kom til at grine af. Han var morsom. Ja, det var han vist nok. Hans bror, Michael Bramsens farfar, var mere tør i det. Ja. Men de var modsætninger, men de trivedes fantastisk godt sammen. Fantastisk godt sammen. Jeg kan også tage en historie. Onkel Ejkel, altså kom ned som regel søndag morgen. Han stod jo tidligt op altid og gik tur. Så gik jeg ned forbi Frederiksberg Bredegade 11. Det var jo midt på Frederiksberg. Så gik jeg ud i haven og sagde, nej, dejlig have. Så var der så stod, sikkert der, sikkert dejligt stort hus, I har der, for at drille sin bror. Jeg husker. Men de var gode venner. Meget gode venner. Der kan jeg huske mere fra min familie. Jo, altså. Jeg skal fortælle dig en historie, den er ret saftig. Da din far var blevet pensioneret, så spurgte jeg ham en gang, onkel Svend, hvorfor bliver du ved med at køre ind på kontoret? Han tog en vogn ind kl. 11, og så tog han hjem kl. 2:30. Så sagde han til mig, jo, det skal jeg sgu sige dig. Det er fordi, det er det eneste sted, jeg kan skide. Nå. Og jeg var 10 år, da han fortalte mig, at jeg var faldet ned af stolen og grine. Ja. Ja. Det var jo synd med firmaet. At firma holdt op. Mm-hmm. Havde vi fået fat i en rigtig mand, så var det kørt videre. Men min bror Ernst kom jo ind i firmaet i 38. Og han var ikke forretningsmand. Han var et rart menneske, jurist, men altså ikke forretningsmand. Og han kunne ikke finde ud af det. Og så forlod han firmaet og kom et andet sted, udmærket sted hen. Og det blev far meget skuffet over. Så overlod han firmaet til sine 3 medarbejdere, som ikke var rigtig effektive. Og firmaet nogle år, men
Det kørte kun på hans arbejde. De skaffede ikke noget nyt. Vi kunne godt have fået en kraftigere mand ind, og jeg ved ikke godt, hvem vi skulle have haft. Men det blev jo ikke tilfældet, og så er nu firmaet blevet så nedlagt nogle år efter min far døde. Og det var synd. Det var et godt grundlag. Både onkel Eigen og far var jo selmbagt, kan man godt sige. Onkel Eigen blev jurist. Der var kun råd til, at en af sønnerne skulle studere. Min farfar var jo ikke rigtig ved muffen, altid. Så onkel Eigen blev altså jurist, men far kom ud af skolen som 18-årig, og kom så i forsikringslærer hos sin farbror, onkel Åge. Og det var jo ikke det værste sted, han kunne komme. Han var i udlandet nogle år, i Schweiz og i London, og kom hjem, tror jeg, omkring lidt efter århundredeskiftet, altså omkring 1903 stykker. Og så startede han sin egen malerforretning, assurance-malerforretning, og det gik ganske godt. Og han byggede en voldsom forretning op, og levede af den, til han døde i 1973. Faktisk et forholdsvis uændret levevis. Han har ikke lagt nogen særlige penge op. Det lå ikke til de to brødre. De var ikke pengemænd. De havde da udmærket tjente meget, men de lagde ikke op i bunker. Det interesserede dem ikke. For eksempel, min far havde jo godt kunne investere, som man siger i dag, nogle af sine penge i faste ejendom og så videre. Og det gjorde han nu. Han købte oppe i nærheden af Hornbæk, op noget, der hedder Villingebæk. Der købte han i 1920, købte han 12 tønder land, plantage. Men der var besvær under krigen, de stjal hans træer og ødelagde hans træer, og så blev han gal og solgte den. Den havde været en millionformue hver dag. Frederiksberg Bredegade nummer 11, som var en kæmpe stort kloakhus, meget velbygget. Men det var bygget efter den tid. Solgte han til kommunen og fik alt for lidt for det. Han havde en dårlig rådgiver. Men han klarede sig til sin død, og så kan man jo heller ikke få langt mere. Men altså, sådan ligefrem samle penge til bunke, det var helt uden interesse for dem. Det er desværre noget, der er gået i arv til os børn, for der er sgu ikke os, der har samlet ret mange penge sammen. Ja, det skulle lige være ham, der optager det her. Gudskelov gør han jo forhåbentlig en undtagelse for reglen og genopbygge den bramtiske formue, som jo har eksisteret engang i det mine oldefar og Michaels tipoldefar, den gamle Ludvig Bramsen, var jo en velhavende mand, og han var jo tjente penge på sælge cigarer, sælge forsikringer og på boligspekulant. Han var grundspekulant. Han købte nede en firkant. Hvem snakker nu om? Og din tipoldefar og min oldefar. Ja. Gamle Ludvig, det var det ikke hørt noget om, vel? Jo, gerne. Ludvig Bramsen. Ja, Ludvig. Nej, Louis Bramsen. Ja, han var sgu døbt Ludvig. Han var en gammel krukke. Altså, det var altså ham, der importerede Havana cigarer og stiftede Nye Danske. Og så gjorde han jo det. Ja. Han havde jo en bror, der hed Peter Bramsen, der var læge, og som døde under koleraepidemien i 1800. Var det 53 koleraepidemien? Ja. Døde i udførelsen i gerning. Og det blev broren så ked af det. Og så jeg kan ikke holde navn ud, for det var jo vandet, der var dårligt. Så købte han et stort grundstykke på Frederiksberg, der gik fra Gamle Kongevej, Bylåsvej, Kastanjevej og Lindevej. Og det udstykkede han, og sammen med andre bebyggede han det, og der tjente han mange penge på. Desværre altså, min gren af familie, min farfar, satte vist over pengene over styr. Men jeg ved ikke, om der er andre i familien, at deres formue stammer derfra. Der er jo nogen i familien, der har råd over midler, så vidt jeg ved. Men det er altså ikke noget, som vi talte om hjemme. Altså, da Louise og Irene kommer ind i ægteskab, så kom de med 75.000 kroner hver. Ja. I 1905, eller 1907. Det var penge. Jeg har set min farfars ægtepagt med Louise, det er særeje. Glimrende. Fordi Louise kom med så mange penge. Ja.
Og den måtte han selv skrive. Ja, jeg har set den. Ja. Jeg har set den. Men de var meget populære, både onkel Agnes og far deres svigerforældre var meget glade for dem. Og jeg har også hørt de der historier om, at hvis der var nogen i Nydanske, der ville have lønforhold, så sagde min farfar, det behøver de jo ikke, de har lige arvet. Ja, rigtigt. Ja. Så, ja. Det gik ikke i dag. Det gik ikke i dag, nej. Ja, jeg kan huske ham tydeligt, når han kørte på sin sofacykel. Ja, det var meget trist til sidst, da han døde. Det her ondt i ryggen, ikke? Jeg var inde på at besøge ham på militærhospitalet, sammen med din far. Og jeg husker, at han døde i 52, ikke? Så kan jeg huske en gang, så ville han lære mig at spille besik. Nå. Så spillede vi besik, og så vandt han over, men han var fuldstændig nådesløs. Det var første gang, jeg skulle spille spillet. Og han gav ikke ved døren. Da han så havde vundet, så gav han sig til at grine af ham. Og det var ham, der syntes, at vi skulle spille besik, og han skulle lære med det. Og jeg tror ikke, jeg var mere end 7 år. Nej. Og jeg husker stadigvæk dengang, jeg tænkte, hvad fanden er det for en ordentlig... Ja, bare. Ja, det var han, jeg har drillet. Og Henrik fortæller mig, altså din ældste bror, at min far, han arvede jo noget af det der, for Henrik skulle hjælpes på WC, så knappede far hans seler ned og bukser ned, de skulle sættes fast bagpå, men så hjalp han ham ikke tøjet på bagefter. Jeg har også hørt en anden ting, at Henrik kunne ikke lære at spænde sine sko. Så sagde, fætter, kom herhen. Sådan gør man. Så kunne han. Min far har lært alle sine børnebørn at binde sko. Nå, har han det? Ja, han lærte altså Henrik det. Ja. De var vildt forskellige, Henrik og Mogens. Det var det. Var det ikke det? Jeg ved ikke, hvordan de havde det med hinanden, de to fætter. Jamen, de havde det sjovt. Da far blev 90, der holdt Henrik jo en tale om, at det var far, Mogens, der lærte ham at snøre en fodbold. Ja. Jeg husker tydeligt, der var han meget glad, din far, den dag. Ja. Var han faktisk. Og han skældte Musse ud. Ja, hvad fanden. Ordentlig røvfald, jeg kørte hjem med hende. Ja, forfærdelig var han. Ja. Forsyr jeg, det går du sgu altid. Ja. Nå ja, gud. Men de har jo haft det meget sjovt, de piger og drenge der, den alder, ikke? Jo. Og de var meget, nu kendte jo Musse mere til moster, hun har også holdt meget pris på moster. Musse. Holdt meget af moster. Nu var det jo altså, hun havde jo ingen mor. Og så boede de ved siden af hinanden, ikke? Op på Valby, ikke? Mor kendte hun mindre, sagde hun. Ikke fordi jeg tror, at mor var mindre venlig, men nu var jo altså moster deroppe, og hun var meget deroppe, Musse. Kan du godt huske, ikke? Sidste år til din fødselsdag, ikke? Det var Musse er med min gudmor. Ja. Og jeg strøg fra Fjern til hospitalet, da hun var blevet syg, så noget at få god eftermiddag med. Det. Ja. Var hun så dårlig? Nej, det er ikke den eftermiddag. Der var hun sagde, hun læste nogle bøger, som kedede hende. Så sendte jeg hende 3 bøger, men dem fik hun så aldrig læst, fordi så blev hun hurtigt dårlig. Ja. Kender du noget til hvad sagde pigen, datteren? Ja, det er Axel, jeg kender bedst. Ja, var du ikke sammen med datteren forleden med hende der? Den ugifte? Hørte du ikke hende? Marianne? Ja. Og Jette? Hvornår har jeg mødt dem? Her forleden dag. Hvor? Men så er det ikke dig, så var den anden, der skulle være sammen med hende. Hun bor hernede med rektoren. Hvem skulle du sammen med forleden dag? Var det dig, eller var det den anden, der skulle møde hende? Det ved jeg ikke. Marianne var til frokost hos Erik i forgårs. Nå. Det ved jeg ikke, hvad der er snart. Ja. Marianne, det var hende, der var gift med Clemmensen. Clemmensen, ja. Ja, gud.